Hej, jeg hedder Gordon. Jeg har et barnebarn på 2 år. Og det har fået mig til at melde mig ind i bedsteforældrenes klimaaktion, fordi jeg gerne vil have, at han skal have en fremtid, der er lige så god som den tid, jeg har levet i. I bedsteforældrenes klimaaktion har vi længe sammen med alle de andre grønne organisationer i Aarhus arbejdet på at forbedre Aarhus Kommunes klimaplan. De kan nemlig ikke finde ud af farverne, og de tror, at de her bogstaver, at de er grønne. Det er de ikke. De er ikke grønne. Og det vil jeg fortælle lidt om her de næste par minutter. C står for carbon, capture og storage, som betyder at fange CO2 og gemme det igen. Det er en væsentlig del af Aarhus Kommunes klimaplan, og som sagt, ikke grønt. Og det skyldes blandt andet Einstein, som jo har lavet den her velkendte ligning. Jeg har fået at vide fra Journalisthøjskolen, at hver gang jeg præsenterer en ligning, så forsvandt halvdelen af seerne, og hej med jer. Stop, jeg har lige standset videoen et ganske kort øjeblik. Det er fordi, om lidt, så begynder han at røvle, og så forstår man ikke helt, hvad det er, han siger. Pointen er, at han får aldrig fortalt, hvorfor Einsteins ligning er så vigtig. Det er fordi, at stoffer som kul og ilt og molekyler som kuldioxid, det eller CO2, som man også siger, de har kun et ønske i livet, og det er at veje så lidt som muligt. Og så skulle han klappe sig på maven, og så skulle det være lidt sjovt. Men hovedpointen, det er simpelthen det lighedstegn der, der siger, at energi og stof, som er masse, er nøjagtigt det samme. Og de vil veje så lidt som muligt. De har det ligesom mennesker, og det er det, som videnskaben kalder, at antropien altid vokser. Men pyt med, hvad det hedder. Pointen er, at hvis man ønsker at gå den modsatte vej, altså hvis man ønsker at gøre tingene tungere, så kræver det en masse energi. Og det, som er det vigtige i det hele, er, at vi skal jo bruge den energi, vi producerer. Den skal vi bruge til at leve for, og ikke bruge en masse krudt på at forsøge at gå mod naturen og spalte CO2 i kul og ilt. Ha, hvorfor fanden kan du ikke bare lade ham klare sig selv? Han er og bliver et gammelt vrøvlehoved. Og jo mere CO2 der er, jo varmere bliver det, og jo bedre er det jo for mig. Men det skyldes det her C, som er lyshastigheden. Kolossalt stor. 300.000 km i sekundet fiser lyset afsted med. Og det skal ganges med sig selv. Det kommer 7,5 gange rundt om jorden på 1 sekund. Så der er jo ikke meget sightseeing i det. Og det betyder, at en lille bitte masseforskel er kolossalt svær at udligne. Her har vi CO2'en. Den er en lille smule lettere, end hvis du tager kullet og iltet og deler det hver for sig. Og det er simpelthen den her lyshastighed her, der gør, at det er så skidesvært at gå den anden vej. I naturen, der har de jo løst problemet ganske finurligt. Fordi planterne, de har brug for noget CO2. Og så har de brug for noget solskin. Og så laver de fotosyntese, og så får de splittet den ad, fordi de bruger energien fra solen i kul og ilt. Ilt, det er oxygen. I dyrenes verden, der har vi også brug for kulstof, og vi har brug for noget ilt til at trække vejret. Og kulstoffet, det får vi ved at spise. Musen spiser nogle nødder, og så spiser katten musen, og så får den det kulstof, som ligger i nødderne, til at bygge sig selv op. Den har jo også brug for noget bevægelse. Og så bruger den CO2. Den får CO2, og så kan den bevæge sig lidt. Hvad den i øvrigt også trænger til. Jeg synes, den er lidt fed, den kat der. Men i det, jeg har kaldt unatur, det er jo menneskenes verden. Der har vi også brug for en masse kul, sådan at vi kan få lavet en masse energi og bevæge os meget hurtigt. Så det vil sige, at vi tager noget kul, som vi får fra olie eller kul, eller andre brændstoffer, putter noget ilt på, og så får vi lavet en masse CO2, som vi bare smider ud i luften, og så kan vi køre ræs med vores små biler her. Hvis
man skal fange CO2, så er det faktisk meget, meget, meget svært. Og det er fordi det der capture, det er heller ikke et grønt bogstav. Det kan I jo så tydeligt se. Men hvis man skal fange CO2, så er der kun to muligheder. Den ene mulighed, det er, at du sætter din CO2-fanger op her ved en skorsten, hvor der kommer masser af CO2 ud, og så kan du fange den her. Men ved du hvad? Det kræver jo, at den der fabrik, den kører hele tiden. Det vil sige, at den bliver ved med at producere CO2, som du så kan fange og få fanget din CO2. Den anden måde at gøre det på, den er lige så åndssvag. Fordi der skal man bruge en masse ventilatorer for at sende en masse luft hen til CO2-fangeren. Og de der ventilatorer, de kræver faktisk en masse energi. Der er en eller anden schweizer, der har lavet noget udstyr, hvor han siger, at hvis han kunne fjerne 2% af alt CO2'en, hvis han fik lov at bruge 20 gange Danmarks energiforbrug på det. Så meget strøm skal man bruge til at trække de der ventilatorer ud. Så CO2-fangst, det er dælneme svært. Hvis det nu alligevel skulle lykkes at fange den her CO2, sætte den i fængsel, hvad skal vi gøre ved den? Jamen, man kan jo gøre det, at vi faktisk kan sælge den. CO2 er et stof, som er efterspurgt i sin rene form. Det er blandt andet læskedriksindustrien, der gerne vil have den, fordi så putter de CO2 ned i flasken, og så bliver det kulsyre, og når vi så ryster den igen, så får vi den tilbage igen. Det er jo ikke meget fangst ved, så den slipper løs igen. Der er også andre industrier, der gerne vil bruge CO2, men det er stadigvæk, de bruger den, så låner de den lidt, og så får vi den tilbage igen. Den anden måde, det er, at vi gemmer den ned i jorden. Og hvem er interesseret i at gemme en masse CO2 ned i jorden? Det er olieselskaberne. Olieselskaberne, de har brug for CO2'en til at presse det sidste olie ud af deres oliefelter. Og det er vi jo heller ikke interesseret i. Så det vil sige, selvom vi kan fange CO2'en, så det at gemme den, det er også utrolig svært, og det er vildt kompliceret, og det er dyrt, og vi får mere olie af det, eller den slipper bare ud igen. Så det her S, det er heller ikke grønt. Det er ikke grønt ud af det. Og det her X, det er som sagt ikke grønt. Og hvordan laver man det? Man laver det i virkeligheden ved at putte noget brint eller noget CO2. Man kan også godt bruge CO2 til at lave det. Man kan også bruge ammoniak, det er det den der. Men man skal altid bruge en masse energi. Alt det energi, som vores vindmøller skulle lave til os, sådan at vi kunne leve vores liv, det vil gå til at lave kunstigt brændstof. Og så får man noget brændstof, og brændstof er i virkeligheden bare, det er sådan nogle kulhaløjer der, som sidder i lange kæder. Og når man brænder det, og brænde, det er det samme som at putte ilt til. Ilt, det kan man godt huske. Ilt, så brænder man noget, så kommer der ilt på, og så får vi CO2 igen. Vi får også noget NOx, som er noget giftigt stads, fordi der sidder også sådan nogle kvælstofatomer rundt omkring på det brændstof, som vi producerer. Så vil sige, det fly der, som vi troede var klimaneutralt, det udløser igen CO2, og så har vi fået det tilbage igen. Tak for lån, og ja, tak for kaffe, siger jeg bare. Og det vi skal, det er jo selvfølgelig, vi skal have fat i den her lille glade fyr, som er vores sol, og som jo leverer sol og vind og vandkraft og alt muligt, så det stammer oprindeligt fra solen. Der er nok energi. En time, hvis vi kunne høste solskinnen fra en time, så havde vi energi nok til at dække hele verdens energiforbrug i et år. Så der er rigeligt at tage. Det er det, vi skal hen til. Vi skal lave vedvarende energi. Og så har jeg sådan set ikke mere at sige.